Han stod og kyssede en ude på boldbanen. Ja, det er sgu da ikke naturligt. Passer, han kender sådan en sej en, ikke? Han kan sgu da ikke... Han er ikke med mænd, vel? Herregud, jeg forstår altså ikke, hvorfor du har så ondt i røven. Why did you go away? Can't you love me stay? Would love me forever and a day? Why did you go away? Why did you love me? De er bøse. Fedt, man. Det er ikke noget at grine af. Nu har det jo godt nok en fire.